been a photographer for 25 years, with my lens focused on wealth. I noticed that no matter how much people had, they still wanted more. Jeg er kunstformidler her på Louisiana, og jeg er uddannet kunsthistoriker. Så ja, nu står vi hernede i Generation Wealth udstillingen, som viser en hel masse fotografier og en masse tekst, som alt sammen er skabt af den amerikanske dokumentarist, og ja, som går lidt i sporene på fotojournalistikken. Hun hedder Lauren Greenfield. Lauren Greenfield har været her flere gange op til udstillingens åbning, og har også besøgt museet undervejs, mens vi har haft udstillingen her. Hun er født i 1966, og hun bor selv i Los Angeles, og kender hele det her miljø, både indefra. Hun kalder sig både insider og outsider. Okay. Ja. Og det miljø, det giver sig selv, at det har noget med rigdom at gøre, og, eller hvad? Ja, det er det i høj grad. Vi kan jo starte med det store åbningsbillede her. Det er en udstilling, som i høj grad sådan er... Altså, kuratoren her fra Louisiana er Anders Kold, og så kuratoren er jo også samtidig kunstneren Lauren Greenfield. Og det her store fotografi, som er blevet valgt til at åbne, er jo, som Greenfield fortæller, det er jo en scene her med dyre biler og unge mennesker ved stranden. Og hun fortæller Lauren Greenfield, at den unge pige her, den unge kvinde her, der sidder i bilen, hun i modsætning til de andre ikke er vokset op i en rig familie. Ja. Men hun har, som Greenfield taler meget om, access. Hun har adgang til bilen, til det her alligevel. Fordi hun har et andet kort på hånden. Og jeg taler meget med vores gymnasieelever om, hvad er det så for et kort? Og de er ikke et øjeblik i tvivl. Hun ser godt ud. Hun har en god krop. Og ganske rigtigt fortæller Lauren Greenfield, at hun har fået ære, hvis man kan tale om en sådan, for bedst fysik på high school. Okay. Så skønhed, rigdom, kapital, økonomi, det at se godt ud, det at, hvad skal man sige, hele tiden stræbe efter noget mere, om det er mere flere penge, om det er mere at se, være smukkere, eller om det er at være tyndere, for eksempel. Det er noget, som Lauren Greenfield hun dykker ned i. Hun har brugt 25-30 år på at fotografere det her, det er fra 1992, og helt op til finanskrisen i 2008, der arbejder hun med at fotografere den kapitalistiske, senkapitalistiske forbrugsverden, som i hendes øjne bare stræber mere og mere efter at vil have noget mere og noget andet og noget bedre. Altså i udgangspunktet, jeg er ikke god nok, som jeg er. Jeg må stræbe efter noget mere. Hun er jo faktisk uddannet på Harvard University inden for visuel antropologi. Okay. Og det her visuel antropologi, det giver også, altså det her med journalistikken og dokumentaristen, alle de her tekster, som står her på væggen, det er jo ikke, museumstekster, som i traditionel forstand. Det er interviews. I photographed the whole surgery, which was very intense, because she got many different surgeries at once, which they will do in Brazil for a good price. Which I did also have the Brazilian booty lift. That was one of the tag-ons to the process. It was, we have liposuction, we have belly fat, let's recycle it. I thought, why not? And in the same conversation about the surgery and kind of all the cuts that she had, she also told me about her daughter cutting herself and kind of the struggles that her daughter was going through. She wrote in not perfect letters, scrapes, dead, as if she wished she were dead, on her forehead. And it was really a tragic story, but also a really eerie irony how both mother and daughter were
expressing their feelings by cutting their bodies. Hun starter faktisk, efter at være færdiguddannet på Harvard, der starter hun med at få et internship for National Geographic, hvor hun rejser til Mexico for at studere Maya-folket og kvinderne, og hvordan de egentlig interagerer med hinanden. Okay. Men hun siger, at hun føler sig som en form for turist, der ikke kan komme ind. Så hun, altså, projektet går i vasken, og så beslutter hun sig for, som hun siger, at tage tilbage til min egen skøre, tossede ungdom, barndom i Los Angeles, hvor det hele handler om penge. Og så lægger hun simpelthen det her net, det her struktur, det her blik ned over det, hun kender rigtig godt. Så hun kender rigtig mange af de her mennesker. Hun har besøgt, selvfølgelig har hun været der alle de her steder, men hun taler meget om, at der er ikke noget, der er iscenesat. Hun kunne ikke drømme om at gå ind og arrangere foran kameraet, fortæller den unge pige her, fejrer 18 års fødselsdag. Og har fået en ny næse. Hun har fået en ny næse, og det er nemlig en fødselsdagsgave. Og hun fortalte Lauren Greenfield, at de havde sparet op i et godt stykke tid, hendes forældre. Og nu kunne hun ikke vente mere. 6 ud af hendes 10 veninder, de havde allerede fået deres næseoperation. Og hun holder kontakt, Greenfield, med rigtig, rigtig mange af de her mennesker. Hvad er det her for en situation heroppe, ved du det? Ja, det er jo sådan et pool party, hvor Greenfield også er... hvordan er det nu, den her? Det er noget musik. Ja, det er nemlig så lige præcis, og hun går faktisk også ind. Dem har hun også kontakt med senere hen, altså hvor hun møder dem igen. Ja. Det er jo vigtigt at sige, at udstillingen her er en del ud af tre ben, kan man sige, ikke? I det her Generation Wealth kæmpe projekt med 25 års forbrugsræs. Der er udstillingen, som vi kan se her på Luciano nu, og så er der en film med samme titel, Generation Wealth, og den viser vi flere gange om ugen i koncertsalen her på Luciano. Hvor lang er den film? Den var en time og 40 minutter, cirka. Det er en rigtig film, simpelthen. Ja, det er det. Ja. Og den er... der er mange, der synes, den er meget, meget interessant og... Ja. Hvad skal man sige? Opsigtsvækkende. Som dokumentar? Som en dokumentar. Og så har hun lavet et meget stort katalog også, selvfølgelig bundet ind i guld Generation World. Så det er tre dele i det, ikke? Og her går vi jo nærmest også inde i et meget, meget stort katalog. Starter i starten af 90'erne, og så følger vi hele vejen op til finanskrisen The Fall i 2008, hvor det hele det... Lehman Brothers. Ja. Hvor hun selv, det er ikke hende der? Nej, det er det ikke. Det her, det er en kvinde, som har giftet sig med en mand fra Rusland. Som, det kan man godt se. Hvordan kan du se det? På hendes frisyrer, hun ligner hende der fra, var det Ukraine? Hende der, den tidligere selvfølgelig. Ja, det er rigtigt. Og så også æstetikken, ja. Tøjet. Og det er jo det, der er interessant for Greenfield, at det, kun, det både er hendes blik, hendes fotografi af situationen her, men samtidig så interviewer hun dem også, og hun fortæller jo så til Greenfield, som man kan læse om i kataloget, og nogle af delene kan man også læse på væggen her, at hun på mange måder egentlig savner sin egen barndom, da hun var på pigens alder. Fordi i modsætning til pigen, som har playdates, der bliver aftalt med nannies, og de skal følges, og hun skal ud gennem tykke mure og vagter til det her store hus for overhovedet at besøge en anden ven, så der er hun jo selv vokset op på en helt anden måde, hvor hun kunne løbe rundt ude på vejen og frit selv bestemme. Så som Greenfield, hun siger, tro ikke, at dem, jeg fotograferer, at de ved mindre end dig og mig. Det er ikke en dem og os. Det er et forsøg på hele tiden at fotografere i øjenhøjde. Det er et forsøg på aldrig nogensinde at hænge det enkelte individ ud. Det er et portræt, men ikke et portræt af det enkelte menneske, men et portræt af et vestligt, senkapitalistisk forbrugsræs, som er gået fuldstændig mad. Mm. Og det er det, hun egentlig råber op omkring. 25 års spor ud af... Ja. Der er også den her, den er ret skøn, synes jeg. Det er, men rimelig
bling bling. Ja, og så den der beskæring. Ja. Selvfølgelig, vi har valgt på Luciana at, at blæse det op på væggen, men det er jo ikke sådan, at, at når nu er der ikke mere væg, så, så må vi skære. Altså det er jo, det er jo Greenfields beskæring af det her. Ja. Og den er, den er jo voldsom, må man sige, uden ansigter. Ja. Det her i midten, her, ikke lige til at se det, hvis ikke man ved det, men Greenfield har fortalt, at det er her, hun møder Jackie Siegel. Hende og hendes mand, de bygger nogle år efter, der bygger de Versailles, en kopi af Versailles, slottet som deres private hjem i USA. Hun er ingeniør uddannet, og de bliver meget, meget gode venner og har kontakt i dag. Så hun er gode venner med de her mennesker? Det er hun. Nå. Det er hun. Men er hun også selv sådan en fabulous type? Med, hun må spørge hende op. Med bling, bling, med bling, bling tøj og Gucci? Den, nej, men du har vel mødt... Du, ja, du har mødt har været her flere omgange. Siger, utrolig generøs, sødt menneske, ja, som både kender verden indenfra. Hun er til den her åbning presse, eller en, en åbningsfest på, i Hollywood for en... Jeg kan, kan du se, hvad det, er for en, hvad det er for en butik, der åbner? Ja, det er ikke... Hvad hedder det? Versace? Det kunne du simpelthen godt se. Ja. Ja, jeg må lige... jeg kan kende, jeg kan kende den der runde der. Medusa-hovedet der. Ja. Ja. Du har helt ret. Så det er en Versace-butik, som åbner i Hollywood, hvor så Greenfield er blevet inviteret til som pressefotograf. Mm-hmm. Fordi hun også fotograferer for nogle af de store magasiner. Elle Magazine for eksempel. Okay. Så hele tiden er hun jo også, hun er med i det. Men ja, man ser det så også udefra, fordi hun også kan se, at der også er et strukturelt problem i vores og, og det gør selvfølgelig også, at hun får adgang til de her mennesker, kan man sige. Lige præcis. At hun kommer igennem Elle eller Vogue. Eller ja, ja, ja. Og, og har kontakten i, i årevis. Hun fortæller også, at hun skulle fotografere en pige, som havde problemer med spiseforstyrrelser. Og hun fortalte, da hun var, at hun havde besøgt den klinik, det sted for behandling for spiseforstyrrelser i 2 år, nærmest ugentligt, uden at tage kameraet frem. Det siger jo noget om, man kan ikke bare gå ud i verden som dokumentarist, det ved vi jo også godt. Mm. Man kan ikke bare tage hinandens billeder, hvis du vil have noget, hvis du vil ind bag skærm, den der gør sig til et billede, ikke? Eller ja, beskytte sig lidt. Ikke? Ja. Så, og det er der jo alverdens så sådan i, hvad skal man sige, i fotodokumentaristens historie, der er der jo alverdens forskellige forsøg på at komme omkring, hvordan kan jeg få... Hurtigt. Ja, hvordan kan jeg... Fordi hun dyrker jo det der snapshot og øjebliksbillede og sådan, ja, journalistens portræt. Men hvordan får hun historierne? Mm. Der er jo rigtig mange historier med, ja, Nan Goldin, den amerikanske fotograf Nan Goldin, som jo bare siger, jamen altså... Jeg har bare mit kamera med hele tiden. Jeg fotograferer mine venner, når de har sex og går på toilettet og spiser. Til sidst så giver de op, fordi jeg tager billeder hele tiden. Så lader de være med at posere. Men det var også en tid dengang, ikke, hvor man skulle have et kamera. Nu har man jo en telefon. Det har man jo. Så det er jo meget mere udbredt, kan man sige. Ikke? Jo. Ham der er jo også sindssygt grotesk. Det er jo, der bliver man jo nærmest bange på sådan noget der. Ja, det er Limmerbob.
Han skal i hvert fald ikke arbejde nede i børnehaven. Det mener du ikke? Nej. Med, mener det er 15 kilo guld, 15 som, kilo han, guld. Som han bærer til, til lejligheden, formoder han. Okay. En del af det her med, med rigdom, og det her med, at hvis man går ind, Greenfield er inde på, at hvis man går ind og ser den her udstilling i den tro, at man skal ind og se en udstilling om den 1% af verdens rigtig, rigtig rige mennesker, så tror man egentlig, så må man tro om. Fordi hendes pointe er, at jo, der er den her rigdom, og der er de her små stik forskellige steder fra, men der er lige så mange mennesker, som, som ikke har særlig mange penge, men som på en eller anden måde forsøger, og det er måske der identifikationen ligger, det er, forsøger at agere som om man var rigtig rig. Ja. Der er en, der siger, jeg tror faktisk det er Jackie Siegels mand, som siger i filmen Generation Wealth, at det bedste er at være rig. Hvis ikke du er rig, så er det næstbedste at skabe en situation, så du føler dig rig. Og det lyder jo sådan, okay. Mm. Men hvis man skal kigge på limobob, bygge limousiner, lege en limousine, fyre en halv eller en månedsløn af på en aften, eller se på vores konfirmationer og bryllupper, og der er masser af eksempler måske. Og Greenfield, jeg tror faktisk lige et citat, jeg ved ikke, altså, men hun siger jo, at jeg tror ikke, at det er mine billeder her, skildrer, at det kan marginaliseres. Især ikke i en tid med Donald Trump. Uanset hvor meget vi har lyst til at sige, det her, det er ikke os, så holder billederne et spejl op foran os. Og det synes jeg, den er meget god at have med, når man går rundt og ser udstillingen. Mm-hmm. Kan jeg genkende til det her? Måske ikke lige i mit eget liv, helt konkret. Mm. Måske. Men også i vores samfund. Mm. Hvad er det for nogle strukturer? Hvad er det for nogle værdisæt? Hvad er det for en præsident? Han er jo snydt ud af det her. Og har levet hele sit liv. Ja. Som sådan en type, ikke? Ja. Jo, lige præcis. Hvor det handler om at se ud, som om man har penge. Ja. Og det hele bliver målt i hvor din succes bliver målt i penge. Ikke? Ja, lige nøjagtigt. Fake it till you make it. Fake it, ja. Whatever. Ja. Og der har vi faktisk den unge kvinde. Den som, unge kvinde? Ja, på 23, som jeg talte om før, med spiseforstyrrelser, som Greenfield har besøgt og fået lov til at fotografere og portrættere. Men apropos Donald Trump og alt det her guld og bling og overflade og sådan noget, så peger hun jo også på en karakter, en kvinde som Kim Kardashian, Kardashian Family. Mm. Og der kommer ikke nogen gymnasieklasser og udskolingsklasser her, som ikke ved, hvem hun er. Og som ikke har set Kardashian Family og det her reality-tv. Og Greenfields pointe er jo, at hun er en milepæl. Fordi lige pludselig så betyder det ikke så meget, hvad du egentlig bliver berømt for. Det er bare vejen til berømmelse. Ja. Om det så er et lækket sextape, det gør ikke så meget. Nej. Bare du bliver berømt. Ja, altså mange sociologer og økonomer peger jo på, at jo bedre vi kender The Kardashian Family eller en anden på de sociale medier, jo mere vi spejler os i den lykke, i den velfærd, i den rigdom, jo mere tænker vi, hvorfor har jeg ikke en swimmingpool i baghaven? Mm. Eller hvorfor ser jeg ikke sådan ud? Så det er måske ikke helt tilfældigt, at de her celebrities, de hænger over for de her problemer. Ja. Jeg tænker også, altså det er jo også noget en kontrast til den måde, man ligesom har været rig på i Danmark, ikke? Hvor man hørte, at Mads McKinney Møller kørte rundt i sin gamle bil og sådan noget, ikke? Altså, og janteloven og i det hele taget med, at man ikke... at man ikke netop skiltede så meget med sin rigdom, og man ligesom prøvede at være en af folket, ikke? Ja. Og man ikke havde eksklusive klubber og sådan noget, som man har haft i England og i USA i årvis. Yes. Ja. Ja, ja. Og så alligevel, så er det jo svært at komme i kontakt med sådan en som ham der. Og Donatella og alle de der. Ja. Men det er altså nogle af hendes, det er hendes netværk også samtidig. Ikke? Donatella, det er hende, som inviterer hende til åbningen på den her Versace-butik. Ja.
Og, og det fotografi med, med taskerne der, som vi stod og så på lige før, ja. Det bliver faktisk i 2007, der bliver det i Times Magazine kåret som et af det her års, 2007-årets fotografier. Altså, ja. Så, og det er jo så et år inden finanskrisen. Meget sigende. Ja. With plastic surgery, you can't unring the bell. You can't change it back. Once you let somebody cut into your face, you've been cut. You know, you look at these waxen-faced people who've been shot up with fillers and injectables, and I know so many of my friends still get injectable in the lip. What's the lip thing? I'm sorry, I don't get it. Nu står vi hernede i den sidste del af udstillingen, som hedder The Fall, og som jo er i 2008 under finanskrisen, hvor Greenfield, at hun kommer til at se på, jamen hey, alt det jeg har fotograferet siden 92, det hænger jo sammen. Så det er egentlig samlet, den her, den her Generation Wealth, er håndplukket ud af over en halv million fotografier, som hun har fotograferet fra starten af 90'erne op til 2008. Og først i 2008 begynder hun at kigge på, og det tager cirka 5-6 år for hende og kurator, og prøve at samle det i de her kapitler omkring seksuel kapital, omkring at være tynd nok, omkring prinsesseidealerne, omkring ja, The Fall og det vi ser her i dag. Så det er altså et ekstrakt ud af 25 så det, års så det du siger, det er, at det har ikke været tænkt fra starten af? Nej. Hun har begyndt at fotografere i Los Angeles, hvor hun selv er vokset op, fordi hun ville prøve at se på, hvad det er for nogle... altså arbejde med det her visuelle antropologi, men i et samfund, som hun kender indenfra. Og hvis det skulle handle om medier, omkring penge, omkring stræben efter mere og mere rigdom, mere og mere lykke, og så er det bare bredt sig. Og hun har jo også det tema, det løber jo ud, ikke kun til USA, det ved vi jo også godt. Det er jo også i Rusland, det er jo også i Kina, det er jo også i Dubai, og det er også i Europa. Og det er det, der også er interessant, at det ikke bare er amerikansk, det er noget, der måske udgår fra LA og fra de meget, meget rige, men løber ned eller over, om man vil, i meget genkendelige geografiske og sådan værdisæt. Vi har dem i København også, sådan nogle steder der, ikke? Præcis. Men hvad du siger, du havde nogle citater? Ja. Jeg nåede til den konklusion, siger Greenfield, at det handler om afhængighed af alt det, der har værdi for os. Skønhed, berømmelse, ungdom. Og man fortsætter simpelthen med at forbruge og jage det her sus, indtil det hele styrter sammen, og man rammer bunden. Det er historien om Generation Wealth, både individuelt og kollektivt, siger Greenfield. Og det er jo det her med, altså den afhængighed, som tilsyneladende er som sådan et kar, som er ustoppet, altså som er umulig at stille tilfreds. Hun peger jo på, at milliardærerne sætter et tal. Når jeg når op på x antal milliarder, så begynder jeg at kigge på min kone og mine børn igen. Men så rykker man bare tallet. Altså, at det er aldrig den der enough, altså enough is enough. Så der er måske tilsyneladende noget iboende i os mennesker, og så er det bare at holde en balance der. Jeg stødte faktisk på sådan et citat. Det er i Svend Brinkmans bog. Men han skriver, at de menneskelige lyster og behov er umættelige. Det er en af de ældste indsigter i filosofihistorien. Allerede i Platons dialog kan vi læse, at Sokrates påpeger problemet. Og så citat. Den del af sjælen, hvor lysterne har hjemme, siger Sokrates, er let påvirkelig. Den kan svinge op og ned, og derfor har en begavet mytefortæller, måske fra Sicilien eller fra Syditalien, ændret navnet på den del og kaldt den et kar. Den del af de tankesløse sjæl, hvor lysterne sidder, den betegnede han som et utæt kar, fordi den er så ustyrlig og kan ikke holde på noget. Den er et billede på umættelighed. Og det er jo ikke skrevet herinde for de sidste 25 år. Det er jo altså flere årtusinder gamle citat. Ja. Så tilsyneladende er der også et iboende. Et iboende. Men jeg hørte faktisk, at de siger, at de venstreorienterede unge, de ikke gider at gå på
dyre natklubber og Lucifer og sådan noget. De synes, at det er, at de føler sig som sådan nogle netop wannabe rige ved at gå sådan et sted. Så der er sådan en trend med, det har du at, helt ret. At man ikke nødvendigvis vil være i Liberale Alliance, eller ser bare, du ved, eller om at tjene penge i en fart. Ja. Og hvad tænker jeg, at Danmark måske, altså også fordi vi er privilegerede alle sammen, i virkeligheden, ikke? At det måske ikke helt er hoppet med på den vogn, som, helt klart. Som man nok er i Rusland. Det er en strategi med at sige nej tak. Hun peger faktisk også, vi talte med hende om det, omkring klima, altså modtræk, omkring second hand, omkring ingen make-up, eller de unge gymnasiepiger siger, nej, vi nægter at gå med BH, hvorfor skulle vi det? Altså der kommer helt klart et modtræk der. Og der var faktisk også en journalist, der talte med hende om det, hvor hun siger, jamen det er helt sikkert, det var hun helt enig i også. Men hun ser bare, at der ligger et spor i vores samfund, som... Ja, et stærkt spor, som er meget svært at trodse. Men det er jo godt at slutte af med noget lidt... med noget lys, ikke? Og her har vi altså en fisker, en islandsk fisker, som har droppet. Hvorfor er han med? Jamen, hun påpegede, at hun så mange af de samme tendenser rundt omkring i verden efter finanskrisen, at man begynder, da man kommer til penge igen, begynder man at bygge videre. Men, og så pegede hun på, at i Island, der havde hun altså stødt på folk, der havde droppet det der med finansverdenen og bankverdenen, som lige pludselig var kommet ind fra højre, og så vendt tilbage til lokal, altså til det lokale miljø og til fiskerierhvervet. The beauty industry and the magazine business are culpable in a genocide of beauty. Mon travail n'est pas contre la chirurgie esthétique, mais contre les standards et les modèles qu'on nous présente. Et je suis contre les dictats de l'idéologie dominante par rapport à toutes les pressions qu'il y a sur le corps, et en particulier le corps des femmes, pour la beauté. Et j'ai fait mettre des implants qu'on met habituellement pour rehausser les pommettes sur les tempes. Car on a cherché un geste qui n'était pas censé apporter la beauté. I started bodybuilding, it just kind of came natural to me. Having a physique like this, you can hear all the stuff going on. Either complimenting or not complimenting or trying to figure out what is it. So it makes you feel like the animal in the cage. You know, don't tap the glass, the animal might go crazy. What about that dress? Nice, right? You want to switch? See the shoes? I like pink. People like, why do you want to do that to yourself? You know, and you know, I usually turn that question around. It's to, you know, I feel good about myself. Can you say the same about you? As a woman, I want to feel beautiful. I want to feel pretty, and I want to feel attractive. And when I would lay in bed at night with my pajamas on and I did not have my prosthesis and I looked down at my shape, I didn't feel that way. I didn't feel beautiful. I had lost what was beautiful to me. I was no longer married.